Hej, det er mig, Lasse. Ja, I har ikke lige set så meget som mig på de seneste mange måneder. Men jeg vil prøve at se, om jeg kan komme videre. Men det er den der blok nummer 20, der det var ikke lige... den tager sgu for lang tid lige at lave lige nu, så... den laver jeg ikke lige, så det kommer til at hedde blok nummer 21, og så må vi se, om blok nummer 20 den kommer, hvis den ikke gør, så... ja, så gør den ikke. Ja, grunden til, at jeg måske ikke har haft tid til at lave den, det er... eller ja... jeg har nok godt haft tid, men jeg har ikke gidet at lave det. Det er fordi, jeg har haft konfirmation, og... ja, og så... jeg har ikke lige synes, at det lige var så fedt, at skulle til at sidde og lave bloks. Så derfor blev det 21, som desværre ikke er special edition, men altså... ja, altså jeg synes, det er lidt bedre at lave noget, som måske ikke var det, man lovede, som... altså, så kan jeg kan altid nå at lave den igen. Altså, jeg har jo ikke lavet nogen, der hedder blog nummer 20, så den kan bare blive uploadet, så... er det det. Men altså, ja, jeg kan begynde at blogge noget mere nu, efter jeg har lavet den her blog her. Og det glæder jeg mig selvfølgelig en del til, fordi det er lidt træls ikke at kunne lave noget, fordi man ikke gider til at lave 20'eren, som tager en del tid. Men ja, som altid, thank you for watching.